ødelagt en af mine trøjer. Den var helt ny. Ingen kære mor er tilbage med fem unge piger. At være teenager i dag, det er jo bare sjov og blad. Der som så mange andre danske teenagere er blevet overforkælet hele deres liv. Vi kører ind til alt. Det er jo vores skyld. Hvis pigerne skal lære at stå på egne ben, må der drastiske midler til. Kære piger, velkommen til Nepal. Oh my god. Glæd dig til Ingen Kære Mor. Alene i Himalaya, tirsdag 20.50 på TV2. Kan I ikke se mig i bjergene? Det er lige mig.